I'm in my zone, no travel cut. We above meddling, didn't mean. Jeg har danset hele mit liv. Jeg var med min mor, da jeg var meget, meget lille, rundt i Chile, hvor jeg kommer fra. Hun koreograferede en masse ting. Hun var med i sådan en national folkedans, trup. Og jeg tror bare, jeg har fået det igennem venerne. Jeg hedder Natalia Fogel, og jeg er stifter Bandit Entertainment. Det vi gør i Bandit, det er, at vi laver forestillinger inden for rap, dans, alle danser inden for hip-hop-kulturen og skuespil. Og ud af alt det her blanding, så kommer der en masse fede fortællinger frem. Jeg hedder Jonathan, jeg er rapper i Bandit Entertainment. Jeg har været i gang her 2 til 3 måneder. Bandit Entertainment det er en fed mulighed for unge dansere, skuespillere, rappere, sangere til at ligesom lære, hvordan det er at være i deres branche, fordi det er hårdt. Mit navn er Robin, og jeg er danser i Bandit Entertainment. Og det gør jeg, fordi jeg godt kan lide at danse. Jeg hedder Oliver, jeg danser i Bandit Entertainment, og det gør jeg, fordi at siden jeg kom første gang, så har jeg altid synes, det har været rigtig fedt at komme, og der er altid gang i en masse forskellige ting. Vi laver shows, og vi træner meget, og har det fedt, når vi er sammen. På et tidspunkt så jeg en film, der hed Flashdance, og der så jeg en b-boy. Og der tænkte jeg tænkte ikke sådan der, ham vil jeg gerne giftes med. Nej, det gør jeg ikke. Jeg tænkte sådan, ham vil jeg gerne være sammen. Ud af det her hip-hop ting, som jeg bruger rigtig meget i min hverdag og den måde jeg er på osv., så har jeg fundet ud af, at man kan bruge det som en måde at komme af med sine frustrationer på, sin måde at komme af med sin vrede på, og sin måde at udtrykke sig på. Jeg hedder Anja, og jeg er sanger og danser i Bandit Entertainment. Jeg startede med det her, fordi jeg synes, det lød spændende. Jeg har fået at vide, at der er nogle venner, som også skulle til det her, og det lød bare rigtig fedt. Og siden jeg kom med, så føler jeg mig som et helt andet menneske. Og jeg kom til audition, fordi at jeg tænkte, at det var en god mulighed for at fortælle min historie. De shows, vi laver, det er ikke bare sjov og ballade. Udover at lave forestillinger, så laver vi eventer, og vi laver workshops, og vi laver ungerne optræder med deres rap og dans og så videre. Så vi er sådan rimelig meget altid. Fucking hip-hop,